Hvis man vil være god til noget, så er der en klog mand, der siger, at så skal man lægge 10.000 timer i det. Hej. Hvor længe har det været din drøm at spille i Superliga? Hvordan er en dag før en kamp går i gang? Opfører jeg pænt overfor hinanden på banen? Glæder du dig altid, når du skal spille med dit hold? Vil I til udlandet at spille? Sted, men der er rigtig mange overvejelser, som skal til, før at man nok tager det skridt. Vi er på Rosengårdsskolen i dag, og det er vi fordi... Fordi at vi skal give noget materiale til de unge elever, som har forberedt sig rigtig meget. De skal lave en bog, og som også kommer på OB's hjemmeside, så... Vi er ude og vise flad her. Her på årgangen, der har vi arbejdet med Skriv og Læs, som er et rigtig smart projekt, hvor børn laver bøger på nettet på en meget overskuelig måde. Og der skriver de, og så kan vi som voksne stave nedunder for at støtte op om deres stavning og skrivning. Ligesom jeg har skrevet Ingeborg, fordi det var mig, der forfatteren. Og så kan man gå ind på sin boghylde og tjekke, hvad for nogle bøger man har lavet. Spil imod FCK! Ja, det har vi spillet mod mange gange. Det er selvfølgelig vigtigt, at vi kommer ud og får vist OB's flag og får givet ungerne noget materiale. Når vi åbner op for verden omkring eleverne, så vores undervisning ikke kun handler om, hvad der sker i klasserummet. Så sker der noget med eleverne. De finder ud af, hvad de forskellige genrer skal bruges til. Så i stedet for, at vi interviewer hinanden herover, så er det rigtig spændende at arbejde med konkrete spørgsmål, konkrete mennesker. Så derfor så har det været rigtig spændende, at de har kunne forberede de her spørgsmål så godt, som de overhovedet kunne.